spiser meget mere usundt og dyrker meget mindre motion, end vi egentlig burde. Hvorfor kan det være? Og hvordan fremmer vi egentlig sundheden? Det får vi svar på i programmet Sundhed i Fokus. Vi er i denne her uge taget til Rødkilde Gymnasie, som arbejder med sundhed. Og vi har taget udgang i klassen 1. F's, som nu i den her uge har lavet en piptest og har fundet deres kondital. Men hvad er kondital egentlig? Det har vi dig, Philip Pedersen, med i dag. Ja. Kan du forklare os lidt om, hvad kondital er? Kondital er et udtryk for den mængde energi, et individ kan optage per minut per kilo. Philip, kan du så forklare os, hvordan 1. F, altså den her klasse, vi har taget udgangspunkt i, deres kondital ligger i forhold til deres sundhedsprofiler? Ja, det kan jeg. Tak. Skal du se her. Når man arbejder med naturvidenskabelige metoder, så tager man altid udgangspunkt i det. Derfor skal man starte med en hypotese. Vores hypotese ligger på, at danskerne har et specielt gennemsnit antal kondital for drenge og piger. Pigerne ligger mellem 40 til 47 kondital, mens drengene burde ligge mellem 44 og 51. Ja. Derefter der foretog vi det biptestforsøg, som du snakkede om, hvor 1F's kondital blev undersøgt. Resultatet var følgende, at drengene i 1F gennemsnit havde et kondital på 50,3, hvilket ligger i gennemsnittet. Og det er meget normalt. Ja. Mens pigernes kondital kun lå på 36,3. Fortæl os lidt om, hvad fysisk træning gør ved kroppen, og hvordan det påvirker vores kondital. Ja. Kondital er jo maks ildoptagelse, og hvis man vil øge den, så skal man konditionere. Du skal træne. Ja. Ja. Og det, der sker, når du træner, det er, at dit hjerte pumper meget hurtigere, når du så træner ordentligt. Og det påvirker så i, at næste gang du træner, så har den trænet sig op til at gøre det hurtigere. Så den proces, hvor ilten kommer ud til blodet og i musklerne, den bliver hurtigere, det vil sige, at du kan udgøre mere. Vi har så her i dag sociologen Sarah Knudsen med, som vil fortælle os lidt mellem sammenhængen mellem sundhed og socialgrupper i Danmark. Ja. Velkommen til dig, Sarah. Tak. Man kan finde ud af, om der er en sammenhæng mellem sundhed og socialgrupper i Danmark ved at kigge på nogle hårde data, som f.eks. statistikker, og det har jeg gjort i dag. Og den metode kaldes altså for en kvantitativ metode. I Danmark har vi nemlig opdelt befolkningen i 5 socialgrupper, og hvor den første socialgruppe er de højuddannede mennesker, og socialgruppe 5 det er ufaglærte mennesker. Og der er altså en sammenhæng mellem socialgrupperne og sundhed. Det kan man også se i tabellen fra samfundsstatistik, som viser, at socialgruppe 1 de har et bedre helbred end socialgruppe 5, og det gælder både i 1976 og 1986 og i 2000. Ja. Og den tabel viste altså også, at socialgruppe 5 faktisk har det dårligste helbred i Danmark. Og Sarah, synes du, de investerer nok i vores sundhed? Det synes jeg absolut ikke, fordi at man kan se, at de seneste år, så har Danmarks sundhedsvæsen, altså det er blevet overhældet af mange andre europæiske lande, og det ser ikke særlig godt ud. Og det skyldes nok, at politikerne de baserer deres beslutninger på et forkert økonomisk grundlag i forhold til sundhedsvæsenet. Og den her manglende investering og politikernes evne til at prioritere medfører altså nogle pressede hospitaler og en ringere patientsikkerhed. Og det går for eksempel ud over de dårligt stillede borgere, og det er for eksempel socialgruppe 5, som vi taler om lige før. Danskere og borgere må selv have ansvar om det. Jeg synes, at regeringen har mange andre steder at påvirke Danmark på og bruge penge på andre ting, end hvad vi skal spise. Derfor synes jeg, at vi selv skal tage ansvar for det, og det er simpelthen ikke i orden, at vi skal trække alle de tykke mennesker op, bare fordi de ikke kan tage ansvar for, hvad de skal spise. Det er simpelthen ikke i orden. Det vil sige, at man skal hæve afgiften på usunde varer og sænke priserne på sunde madvarer. Nej, det synes jeg ikke. Fordi at hvis så usund mad bliver dyrere, så er de endnu mere til Tyskland og køber der, og så får Danmark overhovedet ingen penge. Og det er allerede rigtig dyrt at bo i Danmark, så hvorfor skulle de sænke det mad, mange personer elsker? Så hvorfor skal det blive højere pris? Altså Philip Pedersen, jeg tror det er den rigtige måde, fordi jeg har brugt en deduktiv metode til at finde ud af, om det kan hjælpe eller ej. Og jeg har altså en teori, som blev bekræftet af mit spørgeskema, som 1. F svarede på. Og de svarede ja til, at de ville købe mindre usundt, hvis det var dyrere, og mere sundt, hvis det var billigere. Så jeg tror altså, at afgifter på madvarer kan fremme sundhed. Det var så alt, vi havde for i dag. Tak til dig, Philip.
Og tak til dig, Sara. Selv tak.